Jeg vil ikke lyve for jer, det har simpelthen været en kæmpe stor fornøjelse at se den support, der var på gårdsdagens episode af Kongerne af Premier League. Det var virkelig, virkelig fedt at se, at der var så mange af jer, der stadigvæk var interesseret i at følge med i en serie, der ikke har været en video ud af i 7 måneder. Okay, I know, I'm so sorry. Så ja, jeg sætter virkelig stor pris på det. Tusind tak først og fremmest til jer. Som lovet i går, så er det her selvfølgelig anden episode af Kongerne af Premier League, som egentlig er, det ville have været med i den samme episode som i går. I ved, hvad jeg mener. Så ja, her er den. Som sagt, husk på, den er egentlig optaget samtidig med det i går. Så hvis det virker sådan lidt, som jeg siger nogle ting, der virker som om, at det skulle have været sket tidligere i videoen, så er det bare fordi, at det var meningen, den skulle have hængt sammen med det i går. Det tænker jeg i går i hvert fald. Så ja, det var egentlig bare lige det. Håber I nyder videoen. Og så har vi altså her vores sidste Champions League gruppekamp mod Sevilla. Som jeg var inde på tidligere, så er vi ikke nok med, at vi sikrede sådan suverænt at gå videre. Så vi faktisk også sikrede rimelig sikkert, eller rimelig overlegent hedder det, at blive etter i gruppen. Næsten med maxpoint endda. Vi har vundet 4 kampe, spillet en enkelt uafgjort. Så det er svært at være utilfreds i hvert fald over det. Vi har kampen mod Sevilla, og det jeg tænker at gøre, det er, at jeg simulerer den her kamp her, fordi der er ikke nogen grund til at spille den, fordi udfaldet af den er faktisk fuldstændig irrelevant i forhold til noget som helst. Så, og derfor er det også, jeg kan lige så godt sige det med sammen, vi kommer til at stille nærmest fuld reserve her, så det, jeg gider ikke engang, altså lad os bare få det gjort. Ja, som I kan se, Edouard Mendy, Azpilicueta, det er faktisk virkelig trist at sige, at Azpilicueta er reserve, men jeg har ikke tilgivet mig nu. Tomori, Suma, Emerson, det taler vist for sig selv. Zakaria på defensive midtbanen. Kovacic og Jorginho får lov til at køre igen. Jeg lige før overvejer, om man skulle bare være iskold med Nicolas ind, men lad være med det i første omgang. Vi har mest for en mount. Offensive midtbanen er de to angriber, der er altså Pulisic og Tammy Abraham, som jeg tænker, vi stiller sådan der. Og så har vi så også på bænken, vi har spillere som Hudson-Odoi, som sagt Nicolas, Malangsa, selv Caballero får lov til at se kampen på første række, så ja, lad os egentlig bare få det overstået. Så er det sgu Jorginho, ingen andre, friløberen, kommer ind til en god mulighed, ligner det. Får vi så en afslutning på, drenge? Vi vil se det. Afslutning! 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 Ingen afslutning. Okay, afslutning her måske. Afslutning! Afslutning! Ingen afslutning. Nej. Absolut ingen afslutning. Jamen, fint. Pausestilling. 0-0 og et skud til begge hold. Ja. Næsten lige boldbesiddelse, så det ligner faktisk bare en kamp, hvor begge hold er sådan lidt, kunne vi ikke bare lade være med at spille den her kamp? Det er sådan, jeg har det faktisk også lidt, så ja. Jeg tænker dog, at jeg vil rigtig gerne lige have lavet nogle udskiftninger, fordi igen, altså, okay, jeg vil så sige, det er ikke ligegyldigt, om vi taber 5-0, fordi det ser selvfølgelig ikke godt ud, men altså, vi kan lige så godt prøve, vi kan lige så godt. Malangsa, ja, kom ind med dig. Hvem har vi? Hudson-Odoi, ja, why not? I stedet for Pulisic og Nicolas. Ja. Yeah. Sådan der. Let's go. Slutfløjt. Mine damer og herrer. 0-0. Vi havde bare et par skud mere i anden halvleg. Vi havde også en chance. Så ja, gør mig den info, hvad I har lyst til. Om ikke andet 0-0. Det er fint. Vi tabte ikke. Vi holdt rent bur. Og vi fik faktisk bogstaveligt talt spillet samtlige af vores reservespillere, så alt i alt så var det der faktisk et kæmpe dub. Og med det så har vi vores næste kamp, som er mod Newcastle, den her gang i ligaen. Newcastle ligger åbenbart nummer 8, det er ret vildt, også fordi jeg vil sådan måske gerne simulere den her kamp. Vi giver lidt forsøg. Jeg tænker egentlig ikke, der er de helt store slinger i valsen her. Holdopstillingen lyder altså som følger: Kepa på kassen, Aspi, Silva, Rüdiger, Chilwell nede i forsvaret, Kovacic, Kante, Jorginho, Ziyech på midtbanen med Havertz og Werner op foran. Og igen, jeg kommer til at simulere den her kamp, og jeg er sikker på, at jeg har snakket om det her tidligere med, hvad reglerne er for, hvornår jeg må hoppe ind i kampen, fordi hvis vi selvfølgelig er bagud, så vil jeg gerne ind og gøre noget ved det. Jeg kan ikke huske, om jeg har sagt før, at det først er i starten, eller altså begyndelsen af anden halvleg, jeg må hoppe ind, eller om det er efter 60 minutter eller sådan noget. Jeg tror, det jeg kommer til at sige, det er, at jeg må gerne hoppe ind i kampen, når jeg har lyst, men det skal være efter 45 minutter. Så lad os sige det sådan, så går vi med den, og så lad os egentlig bare se, om vi forhåbentlig ikke kan slå
Newcastle vil bare simulere kampen. Ui, så er der mulighed til os her. Kai Havertz, mine damer her, 1-0 til os. Let's go! Og igen i mulighed her til os. Vi kører dem simpelthen rundt fuldstændig. Igen er det Kai Havertz. 2-0 til os nu. Og jeg sidder nærmest ikke engang følge med. Jeg føler bare, at når jeg ser os spille her igen, det er bedre, når jeg selv spiller. Det vil jeg gerne have lidt om. Det er bare bum, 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 hurtigt 1-2 afleveringer. Det går flyvende. Jamen fint, 2-0 til os. Halvleg, 66% boldbesiddelse, 5 skud. Newcastle, absolut ingen. Fantastisk. Det er absolut, altså jeg vil sige, jeg har jo tydeligvis ikke noget behov for at binde den her kamp her. Mest af alt også, fordi at så bliver der sikkert være større chance for, at jeg smed den her føring. Men egentlig også, altså, det eneste jeg frygter lidt, det er jo selvfølgelig, at vi har den der ting med, at bestyrelsen åbenbart synes, det er super realistisk, at vi skal holde 7 clean sheets i streg i ligaen. Og det er sådan, vores rekord er på 2, og lige nu har vi holdt et enkelt i sidste kamp, som var mod Everton. Og det er sådan, hvis vi kunne holde den her, det kunne også være rigtig, rigtig fint. Så lige før jeg lyst til at hoppe ind, bare for at køre den rundt ned i bagkæden, men så er det sådan lidt, det er sgu også lidt sølle. Det gider jeg simpelthen ikke gå op i. Så det eneste, jeg tror, jeg gør, det er, jeg simulerer bare kampen færdigt, umiddelbart, og lige laver et par udskiftninger, hvor det er nødvendigt, fordi ja, vores spillere er rimelig smadret. Det bliver altså Reece James på højre bakken, og Mason Mount, der får lov til at spille en halvleg her på midtbanen. Øj, så er det 3-0. Hakim Ziyech. Hvem ellers end manden ham selv får også en kasse. Han vil også gerne lege med. Det er fint at se. Og jeg tror også lige, at jeg hurtigt får brugt den sidste udskiftning, mens jeg kan. Fordi igen, det er puha. Ja, det, vi er også i december nu. Det er det hårde juleprogram, vi er mere eller mindre ved at køre igennem nu. Så ja, lidt rotation er nok nøglen frem her. Så spørgsmålet er, hvem vi lige smider ind. Kunne være, man skulle have en Pulisic ind i stedet for en Ziyech måske. Jeg tror det. Ja, og så alligevel. Jo, ved du hvad, jeg tror det er det, vi gør. Ui, Mason Mount, han har også lyst til at lege med. Lækkert lavet. Ej, hvor er det smukt. Hold nu kæft. Bare se på det her fra. Jeg kan nærmest bare visualisere det der. Sikke et flot afspil. Timo Werner, selvfølgelig. Det er en syg sætning at sige. Men jeg siger den. Det er ikke en ordentlig kamp uden et mål af Timo Werner. Ja, jeg sagde det i 2021. Jeg snakker selvfølgelig om karrieremålen, fordi der er han åbenbart det bedst. Men hey, det tager vi også gerne med. Nej! Det er løgn, det der. Det er det sidste boldberøring i kampen. Newcastles eneste skud i hele kampen. Det er skrutt. Altså, prøv at, så har jeg også bare et spørgsmål. Hvad fuck skal jeg gøre? Altså, I kan ikke komme og fortælle mig, at jeg efter 85 minutter lige vælger at sige, at jeg hopper lige ind og spiller de basically 30 sekunder, virkelig, virkelig sekunder, der er tilbage af den her kamp her. For lige at sørge for, at Maximane går op og scorer på Newcastle. Altså, hold nu kæft. Det er sådan en ting, vi har vundet 4-1. Hvis der ikke var den der målsætning, så havde jeg været så ligeglad med det mål, men det gør mig faktisk bare pisse irriteret nu. Ej, hvor er det irriterende. Nå, det er ikke så meget at gøre ved. Prøv her, vi vinder 4-1. Og det er 3 rigtig vigtige point mod et Newcastle, der åbenbart ligger nummer 8. Så det må man jo så åbenbart tænke, det er faktisk et rimelig godt resultat lige pludselig. Vi tager det, og du kan også bare se, nu får vi den her mail her. I begyndelsen af sæsonen diskuterede i begyndelsen af sæsonen, har styrkelse af vores brand hele tiden været et vigtigt mål for klubben. I øjeblikket ser det ikke ud til, at vi når dette mål. Og det er sådan lidt, det er det her. Jamen, prøv at, en stime på 7 kampe med clean sheets i ligaen. I klar over, hvor sindssygt det er. I klar over, hvor sindssygt svært det er. Det er noget af det vildeste, jeg nogensinde har hørt. Men okay, vi skal skrive kontrakt med en ung spiller. Det kan vi jo så være nødt til at gøre. Definér ung spiller. Fordi jeg troede jo, at det egentlig var det, og jeg troede faktisk, vi ville få opfyldt den ved at hæve ham, den Nicolas op fra vores, ungdomsakademi. Det var det så åbenbart ikke. Se, det er noget pis det der, fordi hvis vi ender med at røge på det lige pludselig, så bliver jeg sgu lidt pist. Vi skal nok ordne det. Jeg kan lige se, at der er kommet lodtrækning til Champions League. Og den delsfinalerne. Vi har Chelsea. Lad os se, hvem vi bliver.
Fuck. Ja, vi har simpelthen trukket PSG. Okay, det er fuldstændig ligesom i virkeligheden, hvor vi også bare møder PSG hver eneste sæson. Hold nu kæft. Nå. Ja, det skal nok blive sjovt. Det tager vi til den tid. Det bliver en helt anden episode i hvert fald, fordi for nu, så... Eller, okay, det lyder som om, vi skulle tage afslutte episoden. Det er ikke det, vi er på vej hen. Vi har Watford i Carabao Cup kvartfinalen, og jeg har det sådan lidt, det er ikke fordi, det er noget, jeg går sindssygt meget op i, men alligevel så vil jeg egentlig gerne vinde den, fordi jeg føler lige nu, så alt, altså alle sejre, vi kan få, tæller rimelig stort, fordi bestyrelsen jo åbenbart synes, at det er fuldstændig til grin, at vi ikke kan holde 7 clean sheets i streg. Ja, okay. Så jeg tænker, vi går ind og spiller den. Og måden, vi sætter op på, er altså som følgende. Men lige på kassen får lov til at spille cupkampene, det føler jeg egentlig er rimelig fair. Så har vi Reece James på højre bakken, Emerson på venstre bakken, så igen, vi, som I kan se her også med Rüdiger og AC inde på midten, AC er bare der kaptajn. Fuck it. Jeg sidder bare og skriver min egen Chelsea fanfiction her, fordi det er faktisk et drømmescenarie for mig at se AC blive kaptajn i Chelsea. Det er en anden snak. Det er meget reservehold. Det vil jeg også se på de pladser, vi kommer op til nu her. Men igen, det er også Watford, det er Carabao Cup kvartfinalen. Der er ikke nogen grund til, at vi går ud og satser alt mod dem. Vi har Kanté på defensiv midtbanen sammen med Jorginho, Kovacic op foran. Så får Mason Mount også lov til at spille på den her offensiv midtbanen, hvilket jeg glæder mig rigtig meget til at skulle spille med ham. Det lyder lidt sus at sige. Ja. Pulisic har også lov til at starte op foran mest af alt, fordi Timo Werner egentlig er mega træt. Så det er sådan, det bliver. Og så har vi altså også på bænken, som vi kan se. Vi har lidt at vælge imellem. For eksempel en Hudson-Odoi, Tammy Abraham, Nicolas. Det kunne simpelthen være drømmende for ham. Men så ja, om ikke andet. Lad os bare komme ind og spille den her kamp. Øj, Mason Mount var faktisk løbet der. Får den i den her omgang. Øj, det er godt spillet ind til Pulisic. Og der skal være kasse. Ligner han lige bliver taklet sådan halvt i afslutningsøjeblikket, så han ikke bliver sådan helt ren. Godt læst af Mason Mount. Få den hurtigt op. Ja, tak. Hvem har vi der? Kovacic. Lægger ned til. Det er Jorginho. Det er altid Jorginho. Det er faktisk virkelig trist. Jeg burde nærmest, når jeg skal lave mine træninger fremover, så tror jeg faktisk bare, at jeg sætter skud samtlige Jorginho. Og så køber jeg det ud af, fordi han er jo åbenbart i positionen til at blive topscorer for os. Ej, der bliver jeg sgu sat lidt for let der. Og så giver vi dem simpelthen det dummeste mål væk. Hvor er det dumt. Åh, for helvede. Jeg bliver sat alt for nemt ud på venstre bakken. Det er dårligt lavet mig det der. Men at Reece James så vælger at sige værsgo til, hvem var det der overhovedet? Capoue? Det er simpelthen Capoue. Det er så til gengæld sindssygt først bakket ind. Åh, hvor det fucking dumt er det der. Come on, lige en sidste chance. Inden halvlejen. Kom så, Christian Pulisic. Mine damer og herrer. Kommer ind her. Pulisic. Venstre benet. Pulisic. Ja tak, man. Åh, jeg troede, han sparkede den forbi. Endelig får vi altså scoret. Det er Pulisic, der simpelthen smadrer hovedet ind i. Han smadrer hovedet ind i banden. Okay, sådan kan man også juble. Ja, det er fint. Puh, ja, okay, jeg var lige bange for, at det blev for langt træk, det der. Jeg er også bange for, den der sad helvede til, men den sidder så bare konge. Altså, hold da op, også bare lige den lavede det der hop ind, men det tænker, det er jo faktisk bare perfekt, fordi så sidder den bare topbind. Nå, smukt mål, lækkert. Og sådan måske lidt heldigt, vi får den, når der basically er spillet sådan 3 minutter af 1,5 minutters tillægstid, men hey, det tæller os. Det bliver også ført af bogstaveligt talt lige bagefter, så ja. Fint nok, vi får udligningsmålet, og det kommer på et så godt tidspunkt også, at vi kan få den med at gå til pause på. Og jeg tror egentlig ikke, det er fordi, jeg har et behov for, at der skal ske noget heller. Jeg synes, vi spiller godt. Altså, vi skal bare lade være med, jeg skal lade være med at lave dumme fejl, og så kører det egentlig fint. Godt spillet. Ej, hvor er det smukt spillet. Kovacic, hvor er det fedt. Hold nu kæft, en forløsning, det var det der. Det var gødt, det kunne jeg godt mærke, da jeg scorede der mål der. Så var det sådan, puha, fik lige presset væk igen. Det er simpelthen et smukt opsøg, må jeg så også lige give mig selv. Kovacic, det er heldigvis en midtbanespiller, der alligevel ikke fordi han er kendt for sine afslutninger, men de er trods alt bedre end Jorginho i hvert fald. Så ja, 2-1 til os, super super fint tidspunkt, det kommer på os. Nu kan vi slappe lidt mere af.
Så jeg trækket. Åh, ja tak, det virkede perfekt. Det var legit min plan. Kort i hjørne. Nej, hvor er det der smukt. Ja, da jeg lavede den der dribling, så tænkte jeg, at det kommer ikke til at fungere det her, fordi jeg kan ikke finde ud af det. Og det er sådan noget, jeg forestiller mig, da jeg går ud, og så gør jeg det, og så fungerer det bare slet ikke. Åh, beklager Ben Foster, jeg elsker din YouTube-kanal dog. Vi får ikke engang lov til at se trækket, men den der afslutning igen, det var bare en plan, der blev udført til punkt og prikke. Ben Foster, der er lige et mål til GoPro'en der, han kan vise på sin YouTube-kanal. Og skud til jer, der ved, hvad jeg snakker om der, by the way. Jeg tænker også, det er en fin anledning til at få lavet nogle udskiftninger. Så lad os få gjort det. It's time. Nicholas. Hudson-Odoi. Tammy Abraham. Ja tak. Godt spillet, Nicholas. Mine damer og herrer. Nej. Hudson-Odoi. Ja tak. 4-1 til os. Watford bliver fuldstændig sat på plads. Ellers efter det ellers havde en meget... Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, men jeg var i hvert fald ikke særlig tryg, da de scorede til 1-0. Jeg tænkte, nu går det hen og går galt det her, men det viste sig så overhovedet ikke, at det blev i hvert fald. Og Tammy Abraham, skal han også være på måltavlen? Det var eddermame lige før. Hold da op, en afslutning fra en spids vinkel ellers. Ja, det er sgu ikke dumt forsøgt. Måske lige en sidste mulighed til os her. Den der bliver flyttet af. Godt spillet. Nicholas, mine damer og herrer. Pis. Jeg føler, at Nicholas han er sådan... Er der sådan hele seriens lille kælledække. Altså hver gang, at han har bolden. Eller bare er i nærheden af at få bolden. Hver gang, jeg ser Nicholas i et løb, så er jeg bare sådan... This is my boy. This is his time to shine. Og det skal være helt ærligt, det er meget sjældent hans time to shine. Også bare den her kamp. Det var hans billede. Faktisk virkelig elendigt, men jeg ved ikke, hvad du kunne vende en 72 rated spiller, men stadigvæk, jeg vil dog lige hurtigt sige, hold kæft en god kamp, vi spiller her, altså jeg ved godt, det er mod Watford, men alligevel, det var faktisk virkelig, virkelig rart det her, der er god flow, skaber mange chancer, scorer også mange mål for en gang skyld, så det var virkelig, virkelig rart at se, og noget jeg også simpelthen lige hurtigt vil sige her, skal lige se, hvad var statsen igen? Ja, prøv at se igen. Watford har en enkelt afslutning inden på mål. Det er også den, de scorer på, og det er mig, der egentlig bare sejler defensivt. Men prøv lige hurtigt at tjekke det her. Pulisic får simpelthen en rating på 10. Det er sgu i orden. Men prøv lige at se, hvem der ellers får en høj rating. Det er der faktisk en del, der gør. Okay. Man kan sige, at Kovacic og Hudson-Odoi er lidt boostet af, at de scorer den mål. Læg lige mærke til, at AC har en rating på 8,6. Altså, det er ikke fordi, at... Altså, jeg sidder jo ikke og tager med hver eneste gang, at en forsvarsspiller har en god aktion. Men sådan, altså uden pis, det er en af de sådan absolut bedste defensive performances, der har været i hele den her serie sådan nogensinde. Altså, jeg laver ikke engang sjov, når jeg siger, at jeg føler nærmest hver eneste gang, Watford var i nærheden af målet, så kom AC bare ind og havde styr på det. Se, altså 10 ud af 12 fuldførte afleveringer som en centerback. 5 ud af 5 vellykkede driblinger som en centerback. Og 6 ud af 6 taklinger gennemført. Fuldstændig fænomenalt. Og jeg ved ikke, om man kan se interceptions, men dem havde han også en del af. Altså, det er simpelthen... Altså, jeg ved ikke, hvordan jeg skal kunne sige... Altså, understrege det nok med ord. Men den mand, han var sindssyg den her kamp. Okay, se, det her det er næsten synd. Fordi nu har vi vores næste kamp, som er mod Spurs. Og normalt... så vil jeg jo spille sådan en kamp her, men vi har allerede spillet 3 af vores kampe i den her episode, og vi har kun simuleret 2. Så jeg vil sige nu, og det er fandme, hvis jeg bliver skuffet, det beklager jeg. Jeg kommer til at simulere den her kamp, til at starte med i hvert fald. Og så vil jeg høre jer fremover. Hvad synes I, jeg burde gøre i den her situation, hvis det sker igen? Fordi måske så tror jeg egentlig bare, at jeg vil være bedre til at planlægge det næste gang, så det ikke kommer til at ske igen. Men ellers, hvad synes I ville være fair? Har I det okay med, at jeg simulerer sådan en kamp her, selvom det er mod Spurs, som er vores største rival? Eller har I det egentlig rimelig afklaret med det, at I bare sådan, nah, whatever. Altså, vil I helst, at jeg ser... Okay, jeg prøver lige at snakke igen. Vil I helst se... at jeg spiller de her kampe, eller gør det ikke, når jeg simulerer det? Det er faktisk bare det, mit spørgsmål er. Så lad mig høre det. Og så vil jeg også lige sige, tjek lige stillingen. Vi er overhalet United. Så er det ret vigtigt, at vi får 3 point her. Men igen, jeg simulerer den.
fordi det er bare ren. Men igen, jeg kommer måske til at sørge for at planlægge den lidt bedre næste gang. Vores holdopstilling, den er altså som følger. Det er faktisk præcis, som den plejer at være. Kepa, Chiobo, Rüdiger, Silva, Azpilicueta. Nede i forsvaret sammen med målmandsposten, og så har vi altså på midtbanen Kanté, Kovacic, Jorginho, Ziyech og op foran de to tyskere, Werner og Kai Havertz. Så igen, jeg simulerer kampen. Hvis det er, det går helt helvede til, så må jeg prøve at se, om jeg kan hoppe ind i den efter de første 45 minutter. Men ellers, for nu, ja, så ser vi, hvordan det går. Pausestillingen, mine damer og herrer, 0-0. Vi har meget bobbelsiddelse. Vi skaber ikke det helt store. Det gør Spurs heller ikke, så... Jeg har faktisk ikke mere at sige. vi hopper videre. A few moments later. Mine damer og herrer, der er spillet lige knap en time. Lidt over en time. Jeg tror, jeg simpelthen kommer til at springe ind i kampen. Let's go. Så får I faktisk lidt alligevel. I får lidt af begge dele. Hold okay, det er faktisk bare bogstaveligt talt ind i kampen. Jeg er rolig nu. I får lidt af begge dele, kan man sige. Både simulerer, men jeg hopper faktisk også ind og spiller kampen mod Spurs. Så yay. Let's go. Vi skal lade på udskiftninger, fordi Kovacic er godt nok træt. Og jeg sagde et par. Jeg tror faktisk bare, det er det eneste, vi nøjes med. Han er hurtig. Han er hurtig, Lukas. Shit. Sidste chance her måske. Til os i stedet for. Nej, den bliver sikkert nok ført af, når den kommer derop. Nå. Okay, lad mig sige det på den her måde. Kampen blev i hvert fald ikke mere interessant af, at jeg hoppede ind i den. Der skete... bogstaveligt talt ingenting. Som i bogstaveligt talt ingenting. Altså, sådan legit, hvis I vil have et recap af de der 30 minutter, in-game minutter, så skete der det, at Spurs og os havde bolden skiftevis på midten af banen. Det var faktisk det. Det tætteste nogen var på målet, det er lige før jeg vil sige, det var der til sidst. Med Lukas. Så... ja, statsene taler vist også rimelig godt for sig selv. Nå, prøv at høre, igen, nu er jeg faktisk endnu mere pissed over det Newcastle-mål, fordi så havde det været 3 clean sheets i streg, så havde vi så været så langt. Ja, tak for lort. Vi kan se den næste, som vi så ikke spiller i den her episode, men som kommer til at være den første kamp i næste episode. Det er mod Sheffield United den 24. december. Altså, jeg ved ikke, om det er mig, der er åndssvag, men jeg mindes ikke på noget tidspunkt. Men hvorfor? Okay, kan I lige svare på det her? Hvorfor stod der vores navne på Barca-trøjer? Og så står der Suarez, Messi og Piqué op for oven. Og så står der nedenunder på selve trøjerne Havertz, Kanté, Werner på Barca-trøjer. Okay. Godt lavet, yay. Nå, anyways. I hvert fald 24. december, det mindes jeg ikke, at der er en dato, man spiller på i virkeligheden. Måske tager jeg fejl. Lad mig høre det, hvis jeg gør det i kommentarfeltet. Noget, jeg dog i hvert fald ikke tager fejl med, det er United ikke vandt deres kamp i overskud, hvilket betyder, at vi stadigvæk ligger foran dem. Let's go. Vi slutter altså den her episode af på en førsteplads. Ikke dårligt, hvis du spørger mig. Og med det så nåede vi altså også til vejs ende ved den her episode af Kongerne af Premier League. Og jeg skal beklage for, at det ikke var det... I fik basically ikke rigtig noget gameplay at se den her episode. Det er virkelig, virkelig ked af sådan en rigtig FIFA gameplay, I ved, hvad jeg mener. Men... igen, I kan se længden på den episode, der kom op i går, og så den her. Hvis man skulle, I skal jo faktisk bare bogstaveligt talt lægge de to sammen, så har I længden på, hvad videoen ville have været samlet. Ja. Igen, der er sikkert nogle af jer, der tænker, nå, Kraft, det er fint, ikke noget problem med mig, og det er fint, men jeg har et problem med det, det er derfor, jeg valgte at dele det op. Men jeg kan så også samtidig sige 100% sikkert, at der kommer til at komme meget mere kongerne i Premier League, fordi jeg er fast besluttet på, at den her serie, den skal afsluttes, så... bare roligt, I skal ikke sidde og tænke, nej, så fik vi en enkelt episode, hvor Crow spillede en enkelt kamp, og hoppede ind i en simuleret kamp, hvor der så ikke engang var noget at vise. Bare roligt, der skal nok komme meget, meget mere content. Ingen tvivl om det, overhovedet. Men ja, udover det, så var det altså det for den her video her, mine damer og herrer. Der er altså ikke så meget at sige end tusind mange gange tak, fordi alle som er altså. Hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, se mere. Og vi ses.